Mit navn er Noah Rosanes, og jeg er musiker og producer, og har lige været huskunstner på Christiansborg i 3 måneder. Jeg har fået muligheden for at lave et projekt herinde, og jeg har lavet det her projekt, jeg kalder for Åbne Ører. Ideen bag Åbne Ører er, at jeg interviewer politikere fra alle de forskellige partier, så tager jeg de her interviews ind, skaber noget stemningsmusik under, men så går jeg ind og ændrer i politikernes stemmer, så man ikke længere kan høre, hvem er hvem. Så du på den måde bliver nødt til at lytte med ørerne og ikke med øjnene. Det, jeg håber, at Åbne Ører-projektet kan, det er i virkeligheden at plante et frø i folks bevidsthed om at lytte med ørerne. Ved at kommunikere politiske budskaber på den her anonyme måde, hvor afsenderen bliver skjult, det laver lige en bue rundt om ens fordomme og kommer direkte ind til det sted, hvor du bliver nødt til at lytte til, hvad der rent faktisk bliver sagt. Det hele udmønter sig i de her forskellige åbne øreværker, hvor man hører politikere svare på forskellige spørgsmål. Det kunne for eksempel være, hvad synes du alle danskere burde lære deres børn? Og det, de svarer ud fra det spørgsmål, fortæller jo noget om deres værdier og hvad de prioriterer højst. Så det er en anden måde at få politiske holdninger serveret. Alle de her værker har en tilhørende video til, hvor man ser videomateriale filmet her på Christiansborg, samtidig med, at du lytter til de her spoken word-værker.